Jeg hedder Ole Palmer, og til alle vores fans vil jeg ønske jer en glædelig jul og et festligt nytår. 2018 har været begivenhedsrigt, følelsesladet og fremgangsrigt, både sportsligt og kommercielt. Det billede, der bestod stærkest i min hukommelse, det er fanmarchen til pokalfinalen, der viste, at vi har Danmarks største og stærkeste fællesskab. Tak for jeres opbakning på udebane med fyldt udebaneafsnit, og selvfølgelig også her på Brøndby Stadion, hvor vi kom op på 12.000 sæsonkort. Det er helt fantastisk. Derfor så har det selvfølgelig også været rigtig vigtigt for os at investere i de bedst mulige rammer for jer med familielounge, og i særdeleshed også Nordens bedste fanzone. Det håber vi, I får stor glæde af i det nye år, og vi glæder os til opbakningen og til et fantastisk 2019.